Se, det er med lys, det er uden lys. Det er med lys, det er uden lys. Det er med lys, det er uden lys. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er fredag for mig og mandag for dig, så god rigtig hjertelig mandag morgen til dig, når det er en lille bum. Det er ikke sikkert, Jacob. Det er ikke sikkert, du er en bums, vel? Jeg er bare nødt til at sige et eller andet, for ligesom at give den noget fylde. Faktisk er min vlog gået hen og blevet meget kort på det seneste, jeg har lagt mærke til. Og det er jo heller ikke super, super rart, hvis man gerne vil have en lang vlog og have noget at lytte til, noget at se på. Noget. Men når jeg så endelig laver en lang vlog, som er på 40 minutter, så gider jeg sgu ikke engang se den, bare fordi den hedder P-piller til mænd. Men hvad fanden er for noget? Hvad fanden er der galt med jer? Racister. Hvad er en racist? Lad os lige tage det hurtigt. Det er, når du laver en forskelsbehandling på noget, som er racist. Så lad være med at komme og sige noget som helst. Det gør også din lille furk. En forskelsbehandling. Jeg har engang ringet og sagt, at min bankdame, hun var racist. Hun var pæredansk. Jeg var pæredansk. Det var hun meget uforsigtig. Hvordan kan jeg være racist? Ja, du gider ikke have mine penge, men du gider ikke have andres penge. Det er sgu da forskelsbehandling, søster Lavkage. Dermed racist. Pengeracist. Ja, det var sgu da mærkeligt noget at sige, men jeg har altid været mærkelig. Det har du vel også snart fundet ud af, hvis du hænger på den her vlog her. Tænker jeg bare. Ja. Det tænker jeg bare, ikke også? Jeg skal ud og hente skolebørn, fordi det er jo fredag. Så dem skal jeg hente, og derudover så skal jeg hente mine pensionister efterfølgende. Og så har jeg allerede besluttet mig for, at det ikke engang noget, jeg sådan virker som om, jeg skal spekulere over eller noget som helst. Jeg har sat mig for, at jeg skal forbi bageren, og jeg har sat mig for, at jeg skal have en brød og en kage og noget. Det glæder mig allerede til middag. Ja, det bliver min middagsmad. Det smager bare godt. Der er ikke noget at gøre. Det er bare guf for gaden. Det er usundt, men det smager bare godt. Og det er sjovt nok, alt hvad der er usundt, det smager godt. Det er pisse for dårligt. Ja, det er pissing for dårling. Yep. Lad os komme ud over stæberne, og så lad os komme i stage og forhente de der børn der, fordi de skal jo gerne i skole. Og jeg har ikke fået en eneste afmelding. Og hende pigen der, som jeg kørte i går, hun er ikke på morgenturen, hvilket undrer mig. Men hun skulle gerne være på turen hjem så. Og det synes jeg bare, det er mærkeligt. Hvorfor skal hun være sådan? Det er jo heller ikke hende. Nej, det er også fuldstændig rigtigt. Det er kørselskontoret og noget med, hvordan der vil ledes med en aftale. Og så er naboen skulle få en ny bil igen. Jeg har sagt, at de skulle parkere der, de møgunger. Kraftedeme. Møgunger! Og de allerede lavet den første bule. Det var ikke heldigt. Das war's nicht gut. Nej. Vi ses, når børnene er sat af, og jeg skal over hen pensionister. Og velkommen til. Og nej, den tager vi sgu også lige, mens vi er her. Skal vi putte den ind foran, måske? Vi nærmer os vlog 200. Vi nærmer os kraftedeme vlog 200. Det er jo sindssygt. Og mig som bare tænkte, det skal bare være noget om en 30 dage eller sådan noget. Bare lige køre en tester og se, hvad der sker. Den er lort. Og så er vi snart op på 600 mennesker. 600 følgere på den her kanal. Det er gået lidt sløvt her i slutningen omkring de 70. Og så er det begyndt at tage fart igen. Jeg forstår ikke det system. Jeg tror ikke, man kan gøre sig klog på det. Det svinger, som vinden blæser. Men de siger jo bare, bliv ved, konstant, hold fast, kør på. Det må vi så prøve. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg turde overgå Casey. Han gjorde det dagligt, det ved jeg godt. Det er sgu ikke helt det samme. Men han lavede 800 vlogs. 800 vlogs, hvad er det? 700, det er næsten 2 år. Så 2 år og noget 10. Og ja, da jeg ikke laver det dagligt, så springer jeg weekenderne over. Det vil sige, der misser jeg 2 dage eller sådan noget. Men der laver jeg stadigvæk YouTube af nart, ikke? Ja, det skulle jeg sagt i går. Dammit, vi skal streame weekenden. Ja, vi må hellere se at komme sted. Klokken er 53. Vi ses senere. Men alligevel, snart 600 mennesker, og vi rammer snart vlog 200. Det er så vildt. Jeg synes, det er vildt. Hvis du ikke synes, det er vildt, så er det okay. Så er det, fordi du selv har gjort det bedre, sikkert. Fordi du er mega sej. Ikke også? Ja. Der var lige nødt til at sige en ting. Og Pau, jeg tror sgu, det er en af dine kollegaer, det her nu. Det kan du godt se, Pau, også du er en af dine kollegaer. Ja. Det her skulle gerne være klip nummer 2. Jeg glemte mikrofonen i første hug. For helvede, 200. Knap 200. Vi laver nummer 98 i dag. Vi laver nummer 99 på mandag. Vi laver nummer 99. 99, det er ikke noget her. Vi laver nummer 200 på tirsdag. Snart 200 vlogs, ikke? Det var meningen, det kun skulle være 30 dage. Bare sådan et hyggeprojekt for at se, om jeg kunne holde til det, eller sådan. Om det var noget for mig, om jeg ville kunne håndtere presset af daglige udgivelser af vlog. Og jeg må tilstå, at det har... I starten var det et problem, at du også... Især til slut, der havde jeg sådan... Det hangte mig lidt ud af halsen og sagde til mig selv, nej,
der skal sgu ikke komme mere nu. Fordi at weekenderne forsvandt jo også med det der redigering, og weekenderne forsvandt jo også på grund af fylde på vloggen og sådan noget der. Man skulle have et eller andet at vise jer og sådan noget. Man kunne ikke bare sidde derhjemme og lave ingenting, hvilket jeg faktisk gør i weekenderne. Der slapper jeg kobler helt fra. Så 200 vlogs snart, som kun skulle have været 30. Det er sgu alligevel, det er alligevel en portion, ikke? Det er alligevel en slat. Så har vi snart 600 mennesker, der kender til min kanal. 600 mennesker, der kender til mig. Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke tanken. Hvis man nu tog alle de 600 mennesker og samlede et lokale, samlede et sted, samlede til en fest, samlede dem bare i det hele taget. Det er altså mange mennesker. Det er fandme galt mange mennesker. Jeg synes, det er helt sindssygt og fuldstændig uforstående. 600 mennesker, det er fandme mange mennesker, mand. Og alle dem, de kender mig i en eller anden forstand. Hvis de ikke kender mig, så kender min kanal. Det er sgu vildt, man. Det er fandme vildt. Peace. Jamen, jeg sidder bare og tænker, man bliver sådan helt fjern og distanceret over at tænke tanken. 600 mennesker. 600 mennesker, der har en eller anden form for tanke. Altså, der ved jeg, at jeg eksisterer. Det er fandme mange mennesker. Det var mega sjovt at samle dem alle sammen og så se, hvad er det egentlig for nogle typer? Hvad er det for nogle højder? Hvad er det for nogle størrelser? Hvad er det for nogle individer, man har med at gøre? Altså hvis man kunne sige, den er den dag, der stiller I bare op. Bum, Carl. Sådan er det. Ej, det kunne sgu da være sjovt bare for at prøve det. Og så 300 eller 200 vlogs. Det er fandme mange. Det skulle kun have bare været sådan et hyggeprojekt, for at se, om jeg kunne tåle presset, holde til presset. Og hvis jeg ikke kunne holde til presset, så var det også fint nok jo. Så var det kun de 30 dage, og det skulle jeg nok kunne håndtere jo. Nu er vi fandme snart op på 200 vlogs, mand. Jeg ved godt, det ikke har været 200 hver dag, men fordi jeg vil også gerne slappe af i weekenden. Det gør jeg. Jeg slapper mig af i weekenden. Hænger ud på sofaen og chiller for vildt. Jeg ved ikke, om jeg skal stoppe ved 800, eller om jeg skal stoppe ved 200, eller om jeg skal fortsætte, eller hvad fanden jeg skal. Fordi som sagt, det er tidskrævende. Jo kortere min vlogs er til jer, jo mere tid har jeg til mig selv om aftenen. Jo længere min vlogs er, jo længere sidder jeg foran computeren, og jo mindre tid har jeg til mig selv. Men jeg er på vej over for at hente mine pensionister, og jeg har sat mine skolebørn op, og har sat mine skolebørn af, og jeg har trykket en ny tur herover, og pensionisterne kom ud som noget af det første, så det er så fint. Så nu vil jeg køre over og hente dem, og så ses vi senere. Jeg er færdig med mine pensionister. Jeg har fået samlet dem op, og jeg har fået sat dem af, og jeg er nu på vej hjemme. På vejen hjemme, så trykker jeg så en ny tur. Og så trykker jeg gå hjem lige en ny tur igen. Første gang kom der ikke noget ud, det gør det så anden gang. Anden gang så kommer der en lille lokal tur ud, formodentlig. Lokal tur, det kan jo godt være det er nabobyen, der skal have en person fra A til B. Men nu må vi se. Det er 10:20, personen den skal flyttes. Og klokken den er 9:36 lige nu. Så nu kører jeg hjem med. Så går det egentlig ikke særlig... 9,1 med brændstoffet. Der var på 9,9 sidst, vi snakkede. Da vi var oppe på skolen, der var det 9,9, tror jeg. Jeg har haft en stjerne. Jeg har ingen stjerne lige nu. Stjernen, den vil ikke rigtig samarbejde. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Eller også er det bare mig, der ikke vil samarbejde. Det kan godt være, det er mig, der er galt med. Man ved det aldrig. Man ved det aldrig. Så i nat... Ja, I kan lige så godt få det vi, ikke? I nat, der havde jeg mit elastikarmbånd til at sidde oppe omkring... heroppe omkring min hånd. Og det havde simpelthen gjort, at jeg var øm i morges, da jeg vågnede op. Det undrede mig godt nok lidt. Fordi jeg tænkte, det var bare rart nok, at den ikke gled ned hele tiden. Og jeg tænkte, på et eller andet tidspunkt, så glider den jo ned alligevel. Så jeg gjorde den så ikke. Den blev bare siddende, og nu føler jeg sådan lidt, at der er sådan et godt rødt mærke der. Det kan du ikke se. Jeg ved ikke, om du kan se det. Det var lige meget. Der er et rødt mærke, og det gjorde faktisk lidt ondt i morges. Det er så holdt op med at gå ondt nu. Fedt nok. Så altså, jeg tænker, er det godt eller skidt? Noget med blodansamling og sådan noget, det må man helst ikke gøre. Man må helst ikke stoppe sit blodomløb. Der er så mange ting, man ikke må. Men nu kører jeg hjem, og så ses vi senere. Når den der lille lokale tur, det kan godt være, det ved jeg sgu ikke. Der er en lille lokale tur, jeg tror, vi ses, når pensionisterne de skal hen igen. Ja, var. Ses senere. 590 mennesker, ikke også? Bare for sådan at tage en sammenligning. Det svarer til en skole. Det svarer til eleverne på Skørping Skole. Der er 591 elever. 591 elever. Så hvis jeg fik hele skolen til at abonnere på min kanal, så ville jeg fordoble den. Jeg vil sige, okay.
Men nu er mit indhold jo så kedeligt og tør, så det gider sådan nogle børn jo slet ikke se på. De vil se på folk, der spiller, og folk, der råber og skriger og alt sådan noget mærkeligt noget. Det er jo knap så underholdende for de unge, når det er bare sådan noget kedeligt snak og mere snak. Men jeg synes bare, det er lidt sjovt lige at putte det i relief. Så er der 700... Så er det ærgerligt, finder jeg. 157 ansatte. Så det rummer både læger, pædagoger, kontorfolk og alt muligt. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister, men jeg var lige så begejstret over, at Skørping Skole... Jeg tænkte, giv videre, om der er flere, eller om der er 800 på Skørping Skole. Der er faktisk én mere, end hvad der er på min kanal. Det synes jeg, det er sindssygt. Jeg overvejer lidt at google Morten Børup Skolen, fordi der er nemlig gået på... Jeg mener, der er 800... Det var det dengang, da jeg gik der. 800 elever på Morten Børup Skolen i Skanderborg. Skanderborg. Jeg har trods alt boet dernede et par år, så det ser jo fast den slags. Skanderborg. Vi ses! Når pensionisterne bliver sat af, så er jeg spændt på at se, hvad der så sker. Jeg tror faktisk, hvis det ikke er en fartkontrol... Nå, det var en fartkontrol i Vebbestrup. 60 km zone, okay. Jeg troede nemlig, at det var fordi, at Yberfyrsten han ville have, at jeg tog de der skolebørn om fredagen over fra Arden Skole. Men den har jeg i hvert fald ikke hørt fra endnu. Det er hvad, det kommer senere. Pensionister, her kommer jeg. Jeg har hentet mine pensionister, og nu har jeg fået dem alle sammen sat af. Så er vi ren røv og trutte i dag. Nu skal jeg sådan set bare finde ud af, skal jeg køre hjem? Bør jeg køre hjem, eller skal jeg køre over til skolen og holde og vente? Det er sådan set det, jeg skal nu. Der er ikke kommet noget ind på mit vognløb. Jeg trykkede ny tur, og så fik jeg ingenting, eller anden kørte til hjemmezonen. Jeg trykkede ny tur igen, så sendte den mine skolebørn ud. Så er rimelig stor sandsynlighed for, at jeg ligesom skal spare brændstof, hvis jeg tænker mig om, ikke også? Fordi jeg kan, at en halv time, så har jeg 20 minutter derhjemme, hvis jeg er heldig. Det kan ikke betale sig et eller andet sted. Og man må gerne tænke sig lidt om. Der er ingen grund til at prøve at fyre brændstof af, bare for at fyre brændstof af. Jo. Jeg har lidt svært ved at når man ligesom har fået sat et billede på, ikke? At det er en skoles elever fra 6. eller fra 6. år til 16. år, altså fra 6. til 16. Ikke? Det er det, gab Skørping Skole rummer. Og når du ligesom har set, hvor stor en skole, der egentlig skal til for at rumme så mange børn, det er helt vildt. Det er helt åndssvagt. Der skal fandme bruges del plads og en del lokaler for at have plads til så mange børn. Jeg synes, det er sindssygt. Jeg synes, det er vildt. Jeg sidder lige og beslutter mig lidt inden i mig selv, og det bliver at køre over til Skørping Skole, fordi det er det fornuftige for firmaer, der gør. Det er det rigtige at gøre. Men man kunne også godt køre over til Vebbestrup og få sådan is. Hvis de egentlig ikke har lukket og slukket deres sæson, det ved jeg faktisk ikke engang. Jeg ved ikke, hvornår de lukker og slukker den sæson for at købe is derovre. Nå. Men jeg kører i hvert fald til skolen, og så henter jeg skolebørn, og så ses vi bagefter, når skolebørnene lige samlet op og sat af igen. Yeah. Så er det god weekend til mig, og så en god mandag til dig. Jeg har samlet mine skolebørn op og sat mine skolebørn af, og den nye pige var med igen i dag. Så det er kun torsdag eftermiddag og fredag eftermiddag, hvilket undrer mig. Det giver ingen mening. Jeg manglede så en dreng, som var blevet hentet af sin stedfar, fordi at han var kommet til Skage under fodboldkampen. Men inden han kom til Skage, så fyrte han lige det fedeste mål af Everste. Der var lærerinden over fra hans skoleafdeling meget imponeret. Og det må jeg nok også sige, det blev jeg godt nok også. Da han har fået gul kort, eller han har fået en timeout, eller ind på bænk med dig, og så da han var klar igen, så hoppede han direkte ud på banen, jagtede bolden, og så var den bolden nede i den anden ende. I forhold til, hvor han skulle score. Og så tonser han bare op ad banen med tre fjendtlige modspillere, eller tre modspillere i røven. Og så bare afsted. Op, og så knalder han bare bolden i mål. Og der stod lægen bare og sagde, det er det fedeste mål, der har været i hele, altså øverste. Jeg har aldrig set noget lignende, det var sådan helt vildt. Okay. Jamen, så gjorde han det jo godt. Det var da herligt. Men så er han så åbenbart blevet skadet. Men han var meget rasende, dengang han stod derinde og ventede på, at han kunne komme ud på banen igen. Og stod og galt sig selv op og bare havde noget aggression, han skulle af med. Og det fik han jo så. Hurra for det. Så han kom til skade, blev det hentet. Og så skulle jeg jo så ikke have ham med hjem. For ellers skulle han faktisk være den dreng, jeg kørte hen og afleveret nu. Så det er han så ikke. Så nu vil jeg køre hjem og redigere, holde weekend og tage en slapper. Jeg ved ikke, om min datter sidst hun var på besøg hos sin far, eller sidst hun var hernede, eller sidst hun havde tid og overskud til. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men barnen sidst hun var her, der sagde hun,
Jamen, jeg kommer igen om 14 dage, og jeg har ikke hørt en dyt bot fra hende, som i overhovedet intet. Så jeg går ud fra, at hun har travlt, ligesom hun plejer. Det er sådan lige en gang imellem, så finder hun tid til sin far, og det er helt okay. Faren er okay med det. Som sagt, jeg er ikke jordens bedste, så derfor så passer det system mig fint. Hun ser mig, når hun har brug for det, og hun ser mig, når hun har tid til det. Og jeg suger den næring ud af det, som jeg kan, og jeg har ikke det der hunger for at skal se mit barn. Bare hun har det godt, bare hun er glad, så er jeg glad. Om hun var glad hjemme ved sin mor, eller om hun var glad ved at være nede ved mig, det var fuldstændig underordnet for mit vedkommende. For lige snakke om noget brændstof, så hedder den 9,2. Den har ligget og svinget omkring 9,0. Er det noget, der hedder det? Det er ikke bare 9. Det er bare en ren 9, ikke? Så en ren 9'er har jeg været ned på. Jeg har været op på en 9,9'er. Og nu ligger vi på 9,2 her på vejen hjem. Efter at have kørt 239 km. Så nulstiller vi på mandag. Men nu vil jeg hjem og have weekend, og så vil jeg ønske dig en rigtig god weekend også. Så ses vi igen på tirsdag. Eller mandag. Eller mandag tirsdag. Ja, det her det bliver så din mandag, ikke? Og det så dagen efter, så min tirsdag. Du ved, hvad jeg mener. Og hvis ikke, så følger du bare med. Så lad være med at gå op i dagene. Så bare se videoen og tænke, så han havde sådan en dag. Okay. Det var skrald. Og så er det sådan der. Der var bare lige et barn, der var familieløs eller forældreløs eller et eller andet. Og så kom der en og dyttede, og så drejte den ind. Så var der styr på. Men den så bare meget rasende ud, fordi den gik og trampet på fliserne. Det var meget, meget mystisk adfærd den her gang i. Og jeg tænkte, det barn er enten sur og gal, eller så er det bare sur og gal. I don't know. Jeg synes, du skal stoppe der. Det var da rarest. Så jeg skal komme rundt om dig. Din lille fuck. Hold nu kæft, der er gang i den. Ja, du er sindssyg. Parkeringspladsen er fuldstændig fyldt, mand. Hvad f skete der der? I don't know. Jeg kører bare hjem og holde weekend. Det er nok det bedste. It will probably be the goodest. Nu lagde jeg bare mærke til noget her i dag, da jeg sad og redigerede derhjemme. Det er bare, at om morgenen, sådan en morgen som i morges, der så det faktisk rigtig, rigtig lækkert ud med det lys der. Og så sad jeg og tænkte, hvor jeg ellers kunne placere lys hen. Nu ved jeg ikke, om jeg kører igennem med det på mandag, hvis jeg husker det. Det tror jeg faktisk, det bliver... 9,1! Sluk! 9,1! Nå lige. Så tænker jeg nemlig lidt, at jeg sætter noget lys op, som giver en anden form for baggrund, i stedet for den der flade baggrund. Så jeg glæder mig lidt til på mandag faktisk, for at se, hvordan og hvorledes det kommer til at se ud. Og så skal jeg lige så bare tidligere hjemmefra, hvilket er øvbøv, men sådan er det. Jeg vil ønske dig en god weekend. Jeg kan ikke komme over det. Mens jeg har snakket med jer, så er jeg faktisk kommet over tallet 591. Jeg er helt oppe på 594 nu. Hvad fanden sker? Jeg undrer mig altid, når lortet bare flytter sig sådan helt ud af det blå-agtige. Jeg har ligget længe. Jeg føler selv, jeg har ligget længe. Og længe, det ved jeg ikke, hvad det er. Men jeg føler selv, jeg har ligget længe på 573, 74, 72, 70, 71, 73. Sådan lidt op og ned i det område. Og så her, hvad er det? Her de sidste, er det 2 uger eller sådan et eller andet? Der er det eksploderet igen. Jeg ved fandme ikke, hvad det er, det går ud på, hvorfor det sker, og hvorfor det kommer så uregelmæssigt. Altså, jeg kan ikke regne med noget. Jeg kan ikke regne med det på nogen måde overhovedet, og det undrer mig. Så jeg vil gerne sige velkommen til Claus, fordi det var den sidste abonnent, som jeg fik navn på, som faktisk fik mig til at gå over 591, som var, ja, hvad fanden var det? Det var det, som skolen havde af børn på skolen. Så derfor så synes jeg, det var et sjovt tal. Det næste tal, det var så 600. Det bliver sindssygt. Altså, ja, det er ikke fordi, at man ryger op over 1000, men 600 mennesker et eller andet sted. Jeg ved godt, 591 er også mange mennesker. Men 6 er bare et godt tal. Det er en god sport. Det er mange ting. Altså, ja, 6 har jeg faktisk mange af i mit telefonnummer, hvilket et eller andet sted også er pudsigt. Ja. Men der er bare lige nogle små ting, som sådan ligesom... Som ligesom sådan, ligesom på. Ligesom. Hold nu kæft, Brian, man. Din bums, man. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede herind, og tusind tak, fordi du har abonneret. Tak til de nye, tak til de gamle, tak til dem, der holder ved. Tak til telefonen, der lige tiger stille, mens far han snakker. Kan du fatte det? Og tusind tak til jer, der har været her fra starten af, og til jer, der er nye og ankommende, og til jer, der har lysten til at følge med i det her mærkværdige, Hvad hedder sådan en rusjebane? Ja, en rusjebane, ja. Jamen, det er så ikke... 10 nu, stille, far snakker. 11. 41, 27, det er da heller ikke en dårlig indtægt. Det synes jeg ikke. Jeg synes, det er en god indtægt. Var mega god. Tusind tak for nu.
Mit navn er Brian, og det her det er Den Danske Brumbasse. Kan du holde den flyvende? Til vi ses igen. Moin.